til bræk. Vi skal smage på jelly et eller andet. Jelly belly. Ja, og så skal vi smage på dem. Ja. Hvad for en er den første, vi skal smage? Ja, vi skal smage tandpasta eller blåbær. Og vi begynder nu. 1, 2, 3. Philip, skal du tage den første? Jeg vil blåbær. Og på tandpasta. Jeg får tandpasta. Hvad smager din af? Jeg får tandpasta. Tandpasta? Blåbær smager heller ikke så godt. Det ved du. Nå, hvad skal vi op? Nej, Nu kommer lige hen. jeg kan ikke lide min. Det smager godt. Nu slår Vi skal græs bare lade eller lime. Okay, jeg begynder nu. Næste. Lime. Lime. Og det smager godt. Græs. Lime. Græs. Smager vildt godt. Jeg tror, min er lime. Smager meget godt. Lime smager surt. Jamen, det gør den her også. Jeg tror også, det er en lime. Det smager Min rigtig godt. smager fint. Ja, den er græs. God lime. Græs. Ikke så godt, tror jeg. Nu er det kokosnød eller baby wipes. Numseglue. Eller kokosnød. Hva? Vi må holde. Min er kokosnød. Baby wipes. Ikke det bedste. Det er snydt. Jeg fik det samme som Messias. Drik noget vand. Sådan ikke smager godt. Fy for her. Nu kan det være saftig pære. Eller bussemand. Ja, nu bliver de ulækre. Ja. Fy for helvede. Det var bussemand. Så rigtig godt. Au, au. Fy for helvede. Smager godt. Bussemand, ikke lille bøfle. Og hvad er det? Jeg kun 3 tilbage. 1, 2, 3, 4. Jeg kun 4 tilbage. Nu kan det være Men nu er det også 4 de værste. popcorn. Eller rådæg. Ja. Husk nu at smage ordentligt på, man ikke bare spytte dem ud. Fy for helvede. Jeg vil ikke være med mere, og jeg har lige været brække mig. Det skal du. Jeg skal brække mig. Nej, man skal da ikke. Du skal ikke trække dig over i håndvasken. Toilettet, tak. Så holder vi lige en lille pause.